I dag skal vi lave en video i... Faktisk ikke bare en video. Special i Clash of Clans. Jeg har lige fået det. Se hvor god jeg er. Jeg er mega dårlig, ikke? Og jeg sidder her med min ven Villas. Så sig lige hej. Hej. Og jeg er 7, og vi er begge to. I kan se mig, hvis han går ind på sin clan og kigger på mig. Så kan I se, clan. Okay, clan. DK Brothers. Okay, clanen. Så jeg, det her, det er Villas. Så vi visiter ham lige. Prøv at se. Ja. Se. Det her er bare, fordi at jeg gerne vil ned. Jeg er lidt for god med mine pokaler. Prøv lige at se, hvordan derfor vil jeg gerne ned. Alle mine våben er en jeg får næsten lyst til at angribe ham, fordi han har så mange penge og alt sådan noget. Jeg har 518.104 mønter og elixir. 168.275. Og elixir, hvor meget? Sagde i 168.000. Hvorfor ser det så, så tomt ud? Nå, det er fordi, jeg kan få højst 1.000.000. Nå. Derfor. På den måde. Men ja. Det er fordi, jeg har 400.000. Sådan cirka mere. Vi skal lige tilbage til vores egen. Egen, ja. Og lad os... Skal vi attacke? Nej. Midt i videoen. Det kunne ellers være sjovt. Men du kunne jo lige lave den færdig, og så kunne vi attacke. Der er 200 tilbage. Og det køber jeg bare. Sådan. Okay. Er du klar? Ja. Ellers. Så vi skal... Ud. Vi skal attacke. Skal vi tage her eller her? Der. Derude, hvor man kan få pokaler. Okay. Og jeg er dit valg. Det kommer til at blive sjovt. Tag ham? Ja, god idé. Lad os tage ham. Okay. 3, 4. 400 bevægelser derovre. Her? Nej. Okay. Flemming. 4 der. Alle bjerne. Vi skal gå alle bjerne. Det der er goblins. De stiller kun penge. Ikke andet. Men de er også mega gode. Prøv lige at se, hvor hurtigt det går. Ta-da, ta-da. De smadrer alt ind på 0,0. 0,0. Det går lynhurtigt. Er alt defensen ikke væk? Nej, den der mangler. Men den har kun mistet ét liv. Ja, den mangler kun ét liv. Så der er endnu et våben. Hvor nej, det skulle jeg have set noget før. Hvad, hvorfor skal de ikke til angreb? Og der er også den der. Ja. Og vi taber. Nej, vi er stadig helt mange dyr. Nå jo, det var lige dødt. Det var bare det mig. Den slukkede. Og så går jeg ind igen. Så ja, godt, så skal vi bare lige have defense. Vi skal dø. Dø defense. Der er du under. Kanon, væk med det. Væk med det. Vi har ikke så mange fire tilbage. Det er lidt irriterende. Men vi kan nemt vinde alligevel. Vi vinder. Ja. Vi mangler kun til at mangle kanonen. Nu går alle pigerne efter den der, og den der kan skyde. Og så går det løs. På den. Og det, vi får ikke det hele klaret. Nej. En men vi er meget tæt på. Ja. 95%. Det er rigtig godt. Mm. Det var ud af 100, og vi fik 2 stjerner. Ding. Åh, mand, den er fuld, og skal så upgrade. Nej, jeg træner bare lige troops først. Så kan jeg bruge en masse. Jeg træner bare mega mange af dem her. 25. Færdig. Sådan. Sådan der. Og sådan der.
Nå, men jeg synes, det gik lidt bedre end før, ikke, Milas? Før der bare sad helt fast. Ja. Det er det. Du får også en troldmand. Gør du? Ja. Du kan selv høre, mig? Og jeg skal. Og hvis du requester det, hvis du lige gør sådan her, så kan du få en troldmand af mig. Sejt. Tænd. Sådan. Ja, det får hun nu. Ding, ding. Og bare en masse af dem. Så nu kommer troldmanden. Han er lige heroppe. Det er jo vejen svær. Og den her også. Hvad går den her? Det er det samme. Næh. Undskyld, men vi har desværre 3. Nu kan jeg ikke spille 2-0-0 hvad? 4. Så det er lidt svært at styre det hele på én gang. Ja. Men her er den anden. En der. Det er min lillebror. Og så en der. Det er ham. Med 8 af hans gode mønns. Alle sammen. Ja. Er det for storage? Jeg donater lige. På en gifil. Han har bare lige en masse af dem her. 3. Hej til Thomas. Sådan. Og 3 kanoner. Og hans mor der. Liv 2. 9 drækker. Sådan. Men jeg er bange for, at vi snart er nødt til at ende videoen. Så vi ses og håber, I får en rigtig god dag. Og ja, farvel.